kommet med det vildt sjovt. Hej, jeg hedder Mads, og jeg er ungdomstræner her i Brøndshøj Bordtennis. Vi har børn og ungdomsspillere på alle niveauer fra 6 år op efter. Og en af vores værdier er at give dem lige meget opmærksomhed, uanset om de begynder eller øde. Bordtennis er en svær sport. Der er mange ting, som skal gøre op i en højere enhed, før det lykkes. Derfor starter vi også med at indlære de to vigtigste ting, nemlig at de skal kunne bevæge sig, så vi har meget fokus på deres motorik og derudover deres boldføling. Det gør vi via en sjov og legende træning, hvor vi blandt andet også bruger bordtennisrobotterne. Efterhånden som børnene får kontrol over kroppen og føling med bolden, så bliver træningen mere og mere teknisk. Vi har ingen resultatmæssige ambitioner på børnenes vegne, andet end de skal have det sjovt, samt at vi har skabt rammerne for, at børnene kan blive lige så gode, som de selv ønsker. Det er super sjovt. Vi håber, at dit barn har lyst til at være en del af det fantastiske træningsmiljø her hos os i Brøndshøj Bordtennis. Vi vil rigtig gerne have, at det er et varmt og dejligt sted at komme, hvor man både kan udvikle og lære nye færdigheder. Du skal være så hjertelig velkommen, og vi vil glæde os til at se dig her i Brøndshøj Bordtennis.